Og vi siger tak til Trine Bak Jensen og Kugle Cash. De sluttede hovedspringningen med 9 fejl, hvor de 5 fejl var på tid, og tiden var 90,65. Til start. Rytter på banen, det er start nummer 13, Sanna Lund Klitgaard Samuel, og start nummer 14, Søren Hedegaard, og Cassandra Deneskold, som klar på banen, og start nummer 15, Stine Kasse Jacobsen, og optagelsen skal holde sig klar i pits.